Julie og Kent, der skal på banen nu, og det vi skal have på scenen, de kommer fra IBA Kolding. Speak My Mind. Kom herop til mig. Der er mikrofoner her. Ja, bare giv dem en klap. Den står lige præcis, det er godt. Og så er der mikrofonerne der, og så er der jo 3 minutter, ligesom de andre også har fået. Er I klar? Ja. I ser også klar ud, vil jeg sige. Værsgo, held og lykke. Jeg har lige slæbt min kæreste med op som model. Hun kommer ikke til at sige så meget, men det her, jeg har trykket forkert. Det her, det er Speak My Mind. Mit navn er Simon, jeg er 25 år, jeg går på entreprenørskab og design i Kolding, og vigtigst alt, så er jeg autist. Jeg har været kastebold i psykiatrien, jeg har været fejldiagnosticeret med depression, jeg har været indlagt på psykiatrisk afdeling i Vejle, og min mor har altid været min sagsbehandler gennem det hele. Første gang jeg mistede mit sprog, det var en samtale med min mor. Jeg mistede evnen til at snakke. Jeg var skræmt, bange og forvirret, og hun troede, hun blev ignoreret af mig. Derfor satte jeg for at undersøge, jamen sker det her for andre autister? Hvor mange sker det for? Og kan jeg løse det? Jeg fik spurgt ind til det. 93% af autister, de oplever det her. Det er galt. Og I får så også lidt lynkursus i autisme. Det er en livslang tilstand. Det er en spektrumforstyrrelse. Det indebærer sociale vanskeligheder, kommunikative udfordringer og overfølsomhed over en for sansindtryk. Udover det, men hvad er nedsat kommunikationsevne? Det er overstimulering, selektiv autisme, forsinket bearbejdning af sprog og nedsmeltninger. Og de årsager, de er fordelt sådan her, ud fra autismebesvarelser og pårørende besvarelser. Ideen, den er simpel. Det er 6 kommunikationskort. Forsiden, den har en farve, som beskriver årsagen og tilknyttet dertil. Bagsiden, den beskriver også årsagen, men også ønskehandling for pårørende. Det kan medbringes i nøglering, solsikkesnor, hvad man ikke kan lide. Og designet, det er lavet ud fra, at vi har en målgruppe med højne sanser, og derfor er det vigtigt med valgmuligheder og reform. Også at det kan laves ud fra en særinteresse, f.eks. dinosaurer, som min kæreste kan lide. Udover det, så er der også kombineret med oplæg om nedsat kommunikationsevne, som har fokus på forståelse af årsagen til nedsat kommunikationsevne, hvordan man italesætter det, og hvordan man anvender kortene. Udover det, så er der også workshop, hvor man kan få specialdesignet som kommunikationskort, helt efter ens interesse. Ideens værdi, den er simpel. Det er at mindske autisters mistrivsel i samfundet. Det er at skabe social ansvarlighed på et område, der virkelig trænger til det, og give autisten en stemme til at råbe, når de ikke selv kan. Målgruppen. Det er mor, vi er ude efter. Hun er initiativtager i en husstand. Far, han er altså bare med på slæb. Og det er understøttet interviewer, autismekonsulent og spørgeskema afspejler og bekræfter de her udtalelser. Markedet, det er konkurrenter. Konkurrenter, det er henvendelser kun til autistiske børn og unge. Det er også Speak My Mind, vi differentierer sig på, at det er så til hele spektrum, vi skal ud efter, ikke bare en lille målgruppe. Næste skridt, det er jeg spændt på. Jeg har samarbejdet med Lego. Jeg er i dialog med Søren Lettin, som er innovationsleder ved Lego, og hvordan vi kan implementere de her kommunikationskort i forlystelsesparkerne, specifikt Legoland og Lego House, men også benyttelse af deres Lego-tema til design af kommunikationskortene. Det er jo Speak My Mind, der skaber tale for dig til autister, og tak for jeres tid.